Har du brug for et lån, men svært ved at gennemskue markedet? Så kan et kviklån virke fristende, men tænk dig godt om. Et kviklån kan nemlig meget hurtigt skubbe din økonomi ud over kanten. Hos Almindelig Brand tager vi hånd om dig og din økonomi. Ung Plus er for dig mellem 18 og 32 år. Du får lav rente, professionel rådgivning og et budget, som passer til netop din økonomi. Ung Plus. Et kvikkere lån.